Velkommen tilbage. I dette modul vil Jakob og jeg tage jer igennem afsnittet Find branden ved hjælp af ABA-anlægget. Og Jakob, det er vel lige til at finde branden. Før eller siden, så opdager man jo røgen og flammerne, eller hvordan hænger det sammen? Det er vilkårene i bygningen uden ABA-anlæg. Men vores fokus i denne undervisning er jo plejeinstitutioner med ABA-anlæg. Og her skal personalet jo netop forstå de fordele, som ABA-anlægget det giver, og kunne udnytte dem aktivt. Som vi så i modulet om varsling, er ABA-anlægget så effektivt, at man næppe vil bemærke branden med sine syns- og lugtesanser lige så hurtigt som ABA-anlægget. Vi skal derfor udnytte fordelen ved den tidlige erkendelse af branden og hurtigt finde hen til stedet, hvor det formodes at være brand. Det betyder altså, at man straks skal reagere, når man hører varslingsanlægget gå i gang. Jeg tager jer nu med tilbage til plejecentret Teglgården i Mariagerfjord Kommune og viser konkret, hvordan man finder branden ved hjælp af ABA-anlægget. Så står jeg her ved ABA-anlægget på Teglgården. Når jeg er på brandsyn, så oplever jeg som regel, at pedellen og måske lederen er ret fortrolige med den store kasse, mens de øvrige personale kan have lidt, som vi kalder teknikforskrækkelse. Det kan jeg faktisk godt forstå. Man bliver helt naturligt stresset, når alarmen den går. Men personalet de skal se kassen på samme måde som en GPS i en bil, hvor GPS'en den viser vej til en bestemt by og en bestemt gade. Så viser ABA-anlægget vejen til en bestemt gruppe og herefter til en bestemt detektor i det fysiske område. Men lad os gennemgå, hvordan ABA-anlægget skal bruges. Når der indløber en alarm om brand, vil der samtidig med varslingsanlægget starter komme en skriftlig besked her i displayet. Nu kunne det være pædagogisk fedt, hvis der startede en alarm. Hvor var det belejligt. Foruden varslingsanlægget er der indbygget en lydgiver i selve ABA-centralen. Den skal tiltrække personalets opmærksomhed, men når du bliver opmærksom på alarmen, må du gerne slå lydgiveren fra. Det gøres ved at trykke på sluk lydgiver. Alene det at slukke for denne lyd, det nedsætter dit stressniveau, og du får bedre overskud til at se nærmere på, hvad ABA-centralen vil fortælle dig. Trækker vi lige et skridt tilbage og betragter hele anlægget, så består det af to dele. Øverst selve teknikken, og nederst har vi orienteringsplanerne. Dem vender vi tilbage til lige om et øjeblik. Lad os fokusere på ABA-centralen. Den, der sidder på din arbejdsplads, kan være et andet fabrikat, og derfor en smule anderledes opbygget, men principperne de er de samme. Her kan vi se, at der er kommet lys i feltet brand, og vi gennemgik i modul 3, så betyder det, at redningsberedskabet også har fået en alarm. De andre knapper og dioder, dem skal I ikke forholde jer til. I skal derfor rette jeres fokus mod displayet, hvor I finder de oplysninger, der hurtigt kan føre frem til branden. Plejecenter Teglgården har et anlæg, hvor stedet angives med klar tale. I dette tilfælde står der brandtryk forhal, og er du som personale 100% sikker på, hvor det ligger hen i bygningen, så kan du allerede nu skynde dig dertil. Det er dog ikke alle ABA-anlæg, der har sådan en klar tale. Derfor kommer ABA-anlægget med en geografisk beskrivelse af brandstedet, der består af to oplysninger, nemlig et gruppenummer og et detektornummer. Jeg anbefaler, at I enten skriver de to oplysninger ned på jeres hånd, eller I tager jeres mobiltelefon og tager et billede af det. Når man er i en uvant situation med lidt stress, så kan man nemt glemme oplysningerne på vej til stedet, og derved risikerer man at gå forkert sted hen. Nu skal vi have fat i orienteringsplanen, som er i den nederste del af skabet. I skal bemærke, at der er to identiske orienteringsplaner. Personalet på stedet må kun tage orienteringsplaner fra det ene sæt. Det andet sæt er til os fra redningsberedskabet, så vi kan finde frem til brandstedet, når vi kommer. Nu tager jeg orienteringsplanen med det gruppenummer, som står i displayet. Her står der 6, og jeg tager orienteringsplan nummer 6. Først skal I alene koncentrere jer om forsiden af orienteringsplanen og de oplysninger, vi kan få ud af den. Her i bunden kan I se et felt, og der kan I konstatere, om det er den rigtige gruppe. 6, så tjek. Hvis dit plejecenter er i flere etager, er informationerne her i toppen vigtige. I det tilfælde her kan vi se, at det område, der dækkes af gruppe 6, det ligger på stueplan.
Tegningen viser hele etagens grundrids, men der er en fed streg omkring det område, der fysisk betegnes som gruppe 6. Det er altså det sted, som er det afgrænsede område, hvor der er en brand. På tegningen finder I nu markeringen for betjeningsudstyr, der er ABA-centralen og her, hvor vi står. Og herfra vises med pile på orienteringsplanen, hvilken vej I skal gå. Når man ikke har så stor rutine, kan det være svært at orientere sig på kortet. Men start med at stille dig, så du kigger ind i ABA-centralen, og vend så orienteringsplanen på samme måde. Nu kan jeg overskue på tegningen, at jeg skal ud af en dør til venstre for mig. I takt med at jeg går, så vender jeg løbende orienteringsplanen, så pilene på kortet altid peger fremad. Når du er fremme ved den fede markering, som var grænsen til gruppeområdet, skal du vende orienteringsplanen. På orienteringsplanens bagside er der zoomet ind på det gruppeområde, hvor du skal formode, at der er brand. Her kan du se alle rum i området, og du kan se alle de detektorer, der er ophængt i loftet. Nu skal du finde placeringen af den detektor, der stod angivet i displayet i ABA-anlægget. Skulle du have glemt det, er det jo praktisk, at du kan kigge på den hånd, hvor du skrev nummeret på, eller det foto, du tog med din mobil. Du finder nu placeringen af detektoren på orienteringsplanen, og går hen til det rum, hvor detektoren befinder sig. Hold da op, det var godt nok mange informationer. Må nogle af kursisterne nu kan sidde og tænke, at det lærer de aldrig. Ja, Maria, der har du en pointe. Men i virkeligheden så går det faktisk rigtig stærkt og gnidningsfrit. Naturligvis under forudsætningen af, at personalet de øver det løbende. Lad os vende tilbage til Teglgården. Jeg har nu fået assistance af 2 medarbejdere her på Teglgården. René, der er pedel, og Karina, der er rengøringstekniker. Tak fordi I vil hjælpe os. Ja, velbekomme. I øver at finde frem til branden ved hjælp af jeres ABA-anlæg flere gange om året. Og I har lovet at demonstrere det i realtid, så I kan tage tid derude bag ved skærmen. Så René, du går et sted hen på plejecenteret og starter en alarm, og så må vi se, om Karina hun kan finde frem til dig. Jeg skylder lige at fortælle, at her på Teglgården, der kommer varslingen også op på personalets dæktelefon med en stedangivelse i klart sprog, så de i en skarp situation kan bevæge sig direkte hen til brandstedet. Men Karina hun har lovet at gennemføre demonstrationen her ved hjælp af gruppenummer og detektornummer og orienteringsplan. Så fandt Karina frem til det sted i bygningen, hvor ABA-anlægget fortæller os, at der forventes at være brand. Umiddelbart er der heldigvis ikke noget, der indikerer, at der er brand her i rummet. Så Karina hun sikrer sig, at hun faktisk står ved den detektor, der er i alarm. Hun kunne jo være gået forkert ved en fejl. Havde der været en reel alarm, ville Karinas kollegaer jo også have reageret, og de ville kunne have hjulpet hinanden og kunne fordele opgaverne imellem sig, hvis der havde været brand. Ja, det så helt anderledes let og elegant ud, når man ser det i et flow. Nu er det igen jeres tur. Gå hen til jeres ABA-central og se, hvor de forskellige ting, Jakob har gennemgået, er placeret. Åbn også for skabet med orienteringsplaner og tag en tilfældig op. Prøv nu selv at finde frem til en valgfri detektor og brug de gode råd, Jakob har givet dig undervejs. Når du er tryg ved det, så ses vi ved det næste modul, hvor vi igen skal gøre noget aktivt ved branden.
Gå til ABA-centralen og se, hvordan den er indrettet i forhold til den gennemgang, du nu har fået. Udvælg en tilfældig orienteringsplan og find fysisk frem til gruppeområdet ved hjælp af O-planens forside. Udvælg en tilfældig detektor og find frem til den ved hjælp af O-planens bagside.